Hej og velkommen til Mashed Potatoes. I denne her video vil jeg vise, hvordan man kan lave en tilt-shift-effekt i Photoshop. Tilt-shifting er i virkeligheden noget, der indebærer, at man enten forskyder eller roterer sit objektiv en lille smule i forhold til kameraets sensor eller i gamle dage filmrullen. Det er noget, der gør, at der er noget i billedet, der bliver uskarpt, selvom det egentlig ikke er længere væk eller tættere på end det, der er angivet af fokusområdet. Lad os prøve en gang at se på, hvordan man kan opnå den her samme effekt i Photoshop. Det første, jeg vil gøre, det er, at jeg vil sørge for at have mine channels åben. Meget ofte så vi opdager, at channels ligger herinde ved siden af ens layers her, men nu har jeg altså valgt at få dem vist her, så jeg kan se både mine layers og mine channels. Det første, jeg så gør, det er, at gå ind og opretter en ny channel. Og som udgangspunkt så er den sort, og den vil jeg lige starte med at invertere ved at holde Command nede på en Mac eller Control på en PC og trykke I. Så går den fra at være helt sort til at være helt hvid. Bagefter vil jeg gerne kunne se, hvad jeg laver, så jeg vælger lige en gang at trykke på ikonet heroppe ved RGB, og nu kan jeg så se alle mine kanaler på samme tid. Hvis jeg så tager mit Gradient Tool her og sørger for at vælge den, der så hedder fra sort til hvid, eller I kan vælge at have sort som jeres baggrundsfarve, og så bare vælge den her, der hedder forgrundsfarve til ingenting, til gennemsigtig, så har I mulighed for at lave en gradient, der går fra sort til ingenting. Og I kan se resultatet herude, at den er sort herinde, og så bliver den lysere. Den bliver vist som rød her, fordi at sådan en maske, eller sådan en kanal her, er en slags maske, eller en slags markering. Det virker lidt mærkeligt, at den laver den som rød, men det er altså rigtigt nok. Nu er jeg ikke lige helt tilfreds med min gradient her, så jeg har trykket Command Set på en Mac, Control Set på en PC, for at fortryde. Jeg vil gerne lave den lidt større, og jeg prøver at starte sådan cirka der, hvor jeg gerne vil have fokus, altså der i nærheden af ansigterne. Og så trækker jeg ellers en markering et godt stykke ud. Nu vil jeg gerne være sikker på, at ansigterne er helt skarpe, så derfor så laver jeg lige et par ekstra gradienter lige her omkring ansigterne. Hvis jeg lige prøver at skjule RGB'en her, så jeg kun har den der nu hedder alfa 1 synlig, så kan jeg så se effekten her, hvor jeg har de her to steder, som altså bare skal være i fokus, og så har jeg ellers en blød overgang her fra sort til helt hvid. Lad os prøve en gang at se, hvad det vil give af resultat. Jeg prøver lige at skjule min alfa 1 her, den her nye channel jeg lavede, og så klikker jeg på RGB for at få lov til at redigere selve billedet igen. Og det kan også være en god idé lige at klikke over på selve laget her, så man er sikker på, at det er det rigtige lag, man har gang i. Så går jeg op og vælger Filter, og her der skal jeg bruge den, der hedder Blur, og så Lens Blur. Det, der nemlig er fedt her, det er, at jeg har mulighed for at vælge min alfa 1 kanal herinde. Og her der skal vi være sikre på, at der ikke er sat hak i Invert. Hvis der er sat hak i Invert, så vil den bare vende rundt på, hvad det er, der skal være bløde eller uskarpt. Og her kan I så se resultatet. Det kan være, at jeg synes, det er lidt for voldsomt, så kan jeg skrue lidt ned. Det kan også være, at jeg ikke synes, det er voldsomt nok, så kan jeg skrue op. Men når jeg har fundet det sted, hvor jeg synes, at det passer godt, så kan jeg bare trykke OK. I det her tilfælde synes jeg egentlig godt, at overgangen fra hvad der er skarpt til hvad der ikke er skarpt må være lidt større. Så jeg trykker lige Cancel, og så trykker jeg ned på min alfa-kanal hernede. Og så prøver jeg lige at trække den lidt længere ud her. Så, nu skal jeg lige passe på. Nu har jeg den hvide farve som forgrundsfarve. Og derfor så maler jeg med hvid til ingenting. Nu skal jeg vælge for sort til ingenting. Og så kan jeg vælge igen her. Sådan her. Det tror jeg måske bliver lidt bedre. Lad os prøve igen. Jeg vælger min RGB farve herop, eller min RGB channel, som altså så automatisk markerer rød, grøn og blå. Klikker på mit lag for at være sikker på, at jeg laver effekten det rigtige sted. Så kaster jeg lige rundt med billedet herinde. Det er ikke en del af den her tutorial. Så vælger jeg Filter, Blur og Lens Blur. Og så sørger jeg for, at der ikke er sat hak i Invert. Og nu synes jeg egentlig, at det ser noget bedre ud. Og jeg tror måske godt, den kan tåle lidt mere. Noget af den her stil her. Og så trykker jeg OK. Her skal I altså være opmærksom på, at det her det er en effekt, der godt kan tage rigtig lang tid på et stort billede. Især hvis du kører i en høj bit dybde. Så her skal man have en lille smule tålmodighed. Nu har jeg et forholdsvis lille billede her. Jeg har skalet lidt ned, så det ikke tager alt for lang tid. Så nu går det forholdsvis hurtigt.
sådan her. Så nu har vi så det færdige resultat. Og jeg synes faktisk, at billedet er blevet noget mere interessant at se på. Vi kan lige prøve at trykke Command Z en gang, bare for at se, hvordan det så ud før. Det her, det var før. Og Command Z igen. Det her, det er efter. Før. Og efter. Lens blur er i det hele taget en rigtig fed måde at gøre ting uskarpe på, hvis man gerne vil få det til at se ud som om, at det er en uskarphed, der kommer fra optikken i ens kamera. Den er bedre til ligesom at lave lidt spil i highlights, og det ser bare en lille smule mere realistisk ud, hvor at Gaussian blur godt kan virke en lille smule matematisk eller en lille smule perfekt. Jeg håber, I fik noget af se med den her gang, og I vil kaste ud i at bruge den her effekt her, og så selvfølgelig se med igen næste gang, der kommer en tutorial her på Mashed Potatoes.